Hej alle sammen. Hej. Jeg har valgt i stedet for at lave spillevideo. Jeg kunne simpelthen ikke finde nogen spillere at være. Så laver vi en sørgedag for Rasmus' bil. Den dejlige Opel. Ja. Fordi det er sidste dag i dag. Ja, det er. Jeg får en ny bil i morgen. Det er selvfølgelig aften i dag, men mekanikeren var ikke klar med den. Så jeg får den i morgen. Så derfor så skal vi hvad? Vi skal på Burger King. Den sidste uge Burger King, det skal den da. Så skal jeg nok gå til spise, for jeg skal spise. Så det bliver godt nok. Det bliver dejligt. Det bliver rigtig dejligt. Og han er inviteret på mad. Ja. Han er rigtig sød. Har du vendt på mig? Ja. Det er pisse uhyggeligt. Jeg spiller for mange gyserspil til det her. Så skal det være. Så skal det være. Altid. Så er vi på vej på Burger King. Og det her, det er indvendigt Opel. Den er stadig. Hvis der er nogen, der skulle være interesseret, så er det 6.000. Så er det jeres. Så er det jeres. Og det er virkelig billigt. Harald, han er virkelig glad. Ja, virkelig glad. Jeg vil gerne have en bil der. Altså, han er ikke så glad alligevel. Men vi er på Burger King lige om lidt. Vi er på Burger King lige om lidt. Og der fortsætter den her spændende tur, fandme. Det garanterer jeg. Ses. Og her så er vi her. Det er dejligt. En af cheeseburger. Er du glad? Altid glad. Her er Burger King. Det er virkelig dejligt Burger King. Og en kiwi på samme tid. Ja, men det skal vi kende. Sådan gør vi i Randers. Det er jo praktisk. Hvorfor ikke? Og hvis du får lidt for meget at spise, så kommer du derop og bliver nakket. Dejligt. Og ja, se. Det går nok. Oh. Cheeseburger. Det er dejligt. Hej igen. Så er der bestemt mad. Den bliver på 10 cheeseburger, 5 til hver. Det skal nok blive godt. Det er opvarmning. Ja. Ej, hvor er der travlt derinde. Ja, der er så travlt. Altså, jeg tror ikke, de kan nå det. De har så mange år, der lige bliver til. Og jeg er virkelig sulten. Glæder mig virkelig meget. Han ser også virkelig sulten ud, gør han. Ja. Jeg er virkelig sulten af cola, og det er bare virkelig... Ja, det mætter så meget. Jeg tror, der er flere kunder i Kiwi, end der er Burger King. Ja, det kan godt. Det ved jeg ikke. Men mad lige om snart. Dejligt. Det er dejligt. Så får jeg lige et blik af det måske. Men ja da. Altid. Så er der mamme. Det er dejligt. Det er så kun til mig. Nu mangler du bare at vende min spad. Jeg har min cola. Han har sin cola. Det er det eneste, han får. Det er mere. Ja, han er mere end rigeligt. Men vi går i krig. Jeg hader dig. Den er så ulækker. Mega ulækker. Nej, den smager dejlig. Ja, den smager. Den smager dejlig. Åh, skam dig. Så er vi tilbage. Det der sker, jeg gav op på den sidste cheeseburger. Så det vil sige, nu har jeg spist 4. Benjamin spiste 5. Nu tager jeg den 6. Og det går meget stærkt. Det går meget, meget stærkt. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Ned med den. Kom så, kom så. Spis den, spis den. Den skal ned, den skal ned. Den er ind i munden på 4 sekunder. Mm. Det var bare dejligt. Jeg kan stoppe munden af. Det er cheeseburger på 20 sekunder. Af Benjamin og Rasmus. Lad os i 30. Det går nok. Er det godt? Yes, cheeseburger på 30 sekunder. Okay, tak for det. Det er rigtig dejligt. Det er entertainment for the crowd. Det er det nemlig. Nå, vi ses derhjemme. Og så sidder vi lige uden på Burger King. Vi er lige ved en kiwi og køber en trøffel. Benjamin havde åbenbart ikke nok i... det er måske grimt. Benjamin havde ikke nok i Burger King. Nej, det er mere der slet ikke. Lav. Og så Karl Marr. Karl. Jeg har sådan en evig opkast, og så slug igen. Sådan. Jeg får også smadret mad mange gange. Tyk lige lidt rov. Ja, men du har altid også været lidt af kog. Lidt rov. Jeg ved ikke, hvad det der er, men det er nok klamt. Hvad er dine kommentarer til det? Ja, det er jeg lige lagt ked af. Men jeg tror bare, vi stopper her for vores egen bøst. Ja, jeg har det lige dårligt. Så ham. Fin fyr. Så kom hjem igen. Det har været en nice tur. Spændende, vi sidder i tøj for os og optager en vlog, der kommer op lige om lidt. Og vi har faktisk ikke fået lavet en afslutning med den her vlog her, men I kan få lov til at se, at Rasmus sidder lige her. Det er lige så vildt om. Er i gang med at lave sit forsøg på Slender. The Rival, det helt nye. Jeg fik jo en stor chok der. Hvad er det? Rasmus gennemførte det jo første gang, men, han spillede det. Der optog det bare ikke, så nu det prøver han. Og den kommer også op senere. Så er på 3. Han sidder der igen. Men tak, fordi du så vlogen. Jeg håber, I kunne bruge den noget. Det var i hvert fald en god tur for os. Så hyg jer.